føler, jeg har noget på hovedet. Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Fullcraft 3. Jeg har som sædvanligt spillet lidt herinde siden sidst, og jeg har lavet nogle forskellige ting, som vi skal prøve at kigge på sammen. Se, det her, der har vi vist kigget på mine tools og de her ting. Jeg har lavet mig en satchel. Det er fra en mod, der hedder Thermal Expansions, men der er de her forskellige satchels. Og når du laver en af dem, så har den en vist inventory space. Og jo større du laver med dem her, mener jeg, jo større bliver det der inventory space. Det du så kan gøre bagefter, det er, at du kan enchant den med en... I kan se en enchantment dernede, der hedder holding. Og det betyder, at den bliver i stand til at holde. Der bliver plads til flere ting ind i den. Så når jeg åbner den, så kan I se, at den er stor, ligesom en golden bag of holding. Og så har jeg puttet soulbound på den. Og grunden til, at jeg skiftet væk fra min golden bag of holding, det er fordi, at nogle gange så forsvinder der ting fra den åbenbart. Jeg har aldrig selv været ude for det, eller så har jeg bare ikke opdaget det. Men den her, den skulle være bedre. Så nu prøver vi den et stykke tid. Og så har jeg stadigvæk mine ting til almindelig. Det her, det er så min tool-ting, hvor jeg har alle mine ekstra tools, ekstra mad og alle de pets, som vi skal kigge på i dag. Jeg har været ude og hente pets og sådan noget. Så jeg vil lige vise jer den der satchel. Så er det her nutrition her. Det prøver jeg at holde styr på og sørge for at spise, når en af dem er ved at komme ned. Altså begynder jeg så skifte jeg til den mad. Fruit for eksempel. Lige nu dairy, det er bare at drikke mælk. Så i øjeblikket, der spiser jeg de her æbler her, men jeg var ved at løbe tør for æbler, så jeg skulle finde ud af, hvordan laver vi nogle flere æbler? Kan vi lave æbletræer, eller hvad kan vi gøre? Og der er faktisk noget, der hedder en sapling, en apple sapling her, som vi kan lave, og så kan du sikkert twerk den til at få til at få flere æbler. Det har jeg faktisk ikke prøvet. Lad os prøve, har jeg ikke sapling? Prøv at lige herover og hente en sapling. Sådan, vi kigger på det der overlem lidt. Så bare lige se, om det her det virker. Sådan. Lad os prøve at gå udenfor. Er der nat? Nej, det er det ikke for en gang skyld. Vi kan lige fjerne det her træ her. Væk med dig. Og så vælter det ned med ting. Fint. Hvorfor, hvorfor kommer der æbler ned? Nå, mystisk. Lad os prøve at sætte den her, og så kan vi prutte på det, til det vokser. Hjælper det? Hov, ja, det kunne vi jo meget godt. Og hvad så, hvis jeg prutter nu? Her i nærheden. Vokser æblerne så? Jeg kan ikke se noget. F5? Nej, det hjælper heller ikke noget. Okay, det der, det er vokset. Kan jeg så... Skal jeg holde det nede? Hvordan plukker jeg det her æble? Der står, at det er... Axe. Skal jeg hugge det af? Nej, det gik i stykker. Nå, det er ikke helt færdigt. Det her, det er helt færdigt. Det skinner. Det kan I se. Så kan jeg sikkert højklikke på det. Yes. Okay. Nu har vi ikke twerking. Vi har det her farting i stedet for. Men det her, det er i hvert fald en måde at få æbler på og tvinge dem til at vokse hurtigt ved at holde shift ned i nærheden af æbletræet på den her måde og så gå rundt. Men det gad jeg ikke gøre. Så jeg skulle finde på en anden løsning til at lave æbler. Og så kom jeg i tanke om de her bonsai-træer. Der er en... Der er en mod med, der hedder Bonsai Trees, Bonsai Pot og Hopping Bonsai Pot. Og det er et item, du kan lave. Det var det, jeg har vist herinde. Hvis vi lige åbner den der dør. Så går herind, så kan I se, at det er nemt nok at lave. Vi skal kun bruge noget brick og så en dirt. Og hvis du skal lave til en hopping, så er det bare den der med en hopper nedenunder. Og det har jeg så lavet dem om til den her. Men hvis vi tager en af dem her og laver en af dem. Okay. Og så kan vi smide den et eller andet sted. Vi smider den bare oven på den her kiste. Jeg tror stadigvæk, jeg kan åbne den. Ja, sådan. Så kan jeg plante en sapling. Whoop. Og hvis vi så kigger her. Hvis vi kigger der. Der er ikke lyst nok. Vi skal lige have en fakkel. Sådan. Oak sapling. Hvorfor vokser den ikke? Det var da underligt. Kan den ikke være... Skal den være på gulvet, eller... Sapling... Fox. Se, nu vokser den. I kan se oppe i toppen, der tæller den op. Og I kan også se, hvis man kigger her, nu kan jeg ikke mine ned igennem gulvet, men I kan se, hvordan træet det vokser langsomt op. Og så når træet det er helt vokset op, så kan man høste det, eller hvad man siger. Og det skal man gøre med en økse. Der står heroppe, currently harvestable effective tool, axe, står oppe i toppen. Når du gør det, så får du nogle få ressourcer fra træet. Så det her, det er ligesom, hvis du spiller en skyblock, så kan du lave dem her. Jeg får lag, når jeg kigger herover på det her træ. Det var da helt vildt.
Men nu er det færdigt, så kan jeg højreklikke på det, og så kan I se, at det droppede nogle pinde og et æble, og så starter den forfra. Okay? Så det er sådan, den her den fungerer. Jeg har så sat nogle op heroppe med hoppers nedenunder. Og det er grunden til, at den sort kant her, det er så, fordi der er en hopper. Det vil sige, at det giver tilladelse til, at den anden hopper kan tage ting ud, der er herinde i. Så har jeg faktisk et apple tree. I kan se de små æbler der, som vokser. Og når det er helt vokset op, så bliver det tømt, og så bliver det puttet over i den draw controller, der er derovre. Og her får vi så apple saplings og almindelige saplings. Og dem her er bare nogle, jeg har puttet ind, fordi jeg har fundet dem. Og jeg vil ikke have dem over den kiste der, hvor jeg har puttet dem bare her. Jeg har også en ekstra af de her hopper her. Bare smidt herind. Men her får jeg simpelthen æbler. Ved at det her, det kører. Og de her tre, det er bare oak saplings. Og så får jeg apples ekstra for den her over. Men ikke nok med det. Jeg får også træ hele tiden og pinde. Og jeg får leaf blocks, som I kan se herovre bagved. Så jeg har fået tre leaf blocks. Det er ikke ret meget, men det er fuldstændig passivt. Man skal ikke gøre noget. Og det kan bare stå her og passe sig, mens jeg tuller rundt i verden og laver andre ting. Så det er rigtig fedt, jeg har fået styr på det der. Og det vil jeg bare lige vise jer. Som jeg sagde, så har jeg også været i gang med at finde de der pet clouds. Men de findes ikke kun som pet clouds. De findes faktisk også under vandet. Så hvis vi lige går ud til en desert herude her. Vi skal lige flyve op. Se, der var noget vand hernede. Jeg tænkte, vi kunne se en af dem. Fordi under vand, hvis jeg slår en night vision til, det var hover mode, night vision, så vil der være sådan nogle kasser under vandet. Jeg har faktisk også lavet den her hang glider her, som er meget nem at lave. Det er kun læder og pinde. Og det gør bare, at du kan, okay, den her hop opsving fra, så kan jeg flyve i lang tid, uden at jeg skal bruge fuel, så nu svæver jeg bare på den her måde. Men nedenunder vandet rundt omkring, er der ligesom op i himlen, hvor vi ser de der skyer der, så er der under vandet, der er noget, der svarer til det. Og det her, night vision, gør en kæmpe forskel. Jeg vil lige prøve at se, om jeg kan finde en, så jeg kan vise jer, hvordan de ser ud. De er ret nemme at få øje på, når du ved, hvad du skal kigge efter. Så jeg flyver lige rundt. Er det der en derovre? Nej. Så det er ligesom at genkende. Ligesom du genkender et Guardian Temple, så kan du genkende de her små ting. Så jeg er tilbage om 2 sekunder. Okay, der er en herovre. I kan godt se, når man først ved, hvad man skal kigge efter, så er de nemme nok at finde. Den er lige dernede. Hvis vi ikke har night vision, så er den noget sværere at få øje på. Ja, se. Den er stadig lige der. Men med night vision... Ja, kom. Tak. Der. Så er den nem at få øje på. Og det, du skal være opmærksom på, det er, at ligesom de der skyer, du finder op i himlen, der er en skjult spawner. Det er der også i dem her. Og på skyen, der er det en blazespawner, fordi du er højt oppe i luften. En blazespawner kan sætte ild til dig, så du falder ned. Hernede vil en blazespawner ikke fungere, så de skulle finde på en anden spawner. Så hvad vil være rigtig irriterende? Et lille bitte rum, hvor du ikke kan komme væk. Hvad forestiller jeg? Hvad vil være rigtig irriterende i det her lille rum? Yep, det er nemlig rigtigt. Jeg hader de der. Men du kan hemmeligt gøre sådan her. Mine det hele væk. Så der kun er den der tilbage, og så de her blokke her, det er en af dem af spawneren, så kan man smadre dem. Og så kan du hente blokken her, og lad os lige her spise. Nom, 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 nom. Så har jeg lavet en magnet også. Den er fra Ender IO, så det er rent Ender IO stof, du skal bruge. Conductive iron, electrical steel, vibrant crystal og sådan noget, den er ikke svært at lave. Og du lader den op samme sted, som du lader din jetpack op. Så lad os prøve at se, hvad vi fik herinde. Et chest pet. Favorite food wooden planks. Okay. Og så tager vi bare de andre ting her. Og så tager jeg kisten. Og så kan vi komme væk herfra. Og heldigvis så har jeg puttet respiration på min hat, så jeg kan klare mig ret lang tid. Men det er den måde, du finder pet på op i de der skyer. Jeg kluder med knapperne her. Og i de her undervandsting, som når du ved, hvad du leder efter, er helt vildt nemme at finde. Så hvis du kan flyve på en eller anden måde, for eksempel som det her, jeg kan komme langt omkring uden at bruge ret meget strøm, så er det nemt at finde en masse pets. Og det bedste pet, der er at finde, det er et, der hedder Cloud Pet, men det er vist meget, meget sjældent. Så lad os lige prøve at se, hvad hedder de her? Inventory Pets. Snapla Inventory Pets. Det er dem her. Så vi har en cow. Se, der skal være, at der er en cloud. Hvad er det for en anden? Det er den der. Fast Flight. Legendary. Okay, så de har fået nogle ord under dem. Mirror Pet. Okay.
Men jeg har fået en masse forskellige pets, jeg tænker, vi tager tilbage til basen og kigger på dem, hvad de forskellige kan gøre. Men jeg har brugt en del tid på at være rundt herude. Jeg er meget langt hjemmefra her. Se, vi bor hernede, eller der bor vi. Så jeg er langt heroppe nordpå. Og det er fordi, jeg skulle finde noget hav, og jeg vil se, om jeg kan finde nogle flere pets. Så det vil jeg fortsætte mere, og så kigger vi lige på de pets, vi har sammen. Jeg fandt en landsby og en roguelike dungeon. Det er lige før, jeg lige endte det forrige klip. Så hvad er du? Du er en weaponsmith, det skal vi ikke bruge. Electrician. Har jeg egentlig et... jeg har en villager allerede. Det ville være godt at få en villager mere. Det kommer vi til senere, hvorfor man kan bruge en villager til noget rigtig specielt. Men lad os prøve at se, hvad der er herinde. Er der noget godt? Der er noget mad og nogle ting. Der er ikke rigtig dark end the vibrant. Ja, okay, hvorfor ikke? Vi kan tage det her med hjem. Så der var ikke rigtig noget godt. Jeg håbede på nogle af de der loot cases der. Det ville være rigtig fedt. Her er noget mere treated wood, vi kan hugge. Og der er sikkert nogle flere af de her kasser her med de her gode ting i. Det tager jeg også. Men jeg vil lige se, om der var en anden villager her. Vi skal have en villager, der er en farmer. Han er en shepherd. Vi kan tage den der med. Og du er en medicine man, okay? Det er du så sikkert også. Buffalo hide. Hvad har det med medicine man at gøre? Cartographer. Så vi kan finde sådan et woodland mansion måske. Joink. Du kommer med mig hjem. Sådan. Og så skal jeg rydde op inventory. Og så tror jeg lige, jeg vil bagefter. Jeg skal lige tage de her ting, der er her. Og så tror jeg bagefter, jeg lige vil smutte ned og se, om der er noget af de der. Bare de første par levels. Det behøver jeg ikke se. Så jeg er tilbage lige om lidt. Jeg er lige hjemme for at læse mine villagers af. Jeg behøver ikke den her låge her. Jeg kan sådan set flyve henover. Jeg har lige gravet et lille hul ud her. Men det er nok lidt pænere. Sådan. Og de burde ikke kunne komme ud. Jeg tror heller ikke, jeg kan flyve henover. Ej, det kan jeg ikke. Men jeg har jo de her to her, som jeg godt lige... jeg vil godt gemme dem, inden jeg henter nogle nye. Så vi har ham der cartographer, og så har vi en villager her. Og hvad er din trade? 20 wheat... kartofler. 18 kartofler, er det ikke okay? Fordi vi kan nemlig bruge ham til at automatisere og få en masse emeralds. Og ham her skal vi bare på et tidspunkt have det der kort fra, så jeg vil bare lige læse dem af her. Så bliver I her. Jeg håber ikke, de despawner. Det tror jeg ikke, de gør. Det her, det er bare nede ved vores mobfarm og sådan. Så jeg skal tilbage igen og hente de andre villagers og tømme den der village. Prøv at se ham her. Du kommer... se, han går også op ad trappen. Der kom som bevilget og løbende lige før. Han lå hen og slog mig, og så løb han op ad trappen. Og så forsvandt han. Kommer de ned igen, eller hvad? Hallo? De blev bare op ad trappen. Det er bare sådan, endelig freedom. Nå. Jeg vil bare lige se, hvor meget nemmere det var. Nu har jeg night vision, og jeg skal ikke gemme alle de her spawners her, fordi de er, der er uendelig mange af dem jo. Så nu kan vi bare race igennem og smadre spawnerne og være ligeglade med alting. Så... jeg vil ikke optage det her, fordi I har set det sammen, men jeg synes, det var lidt sjovt, at de der... jeg har aldrig set dem før. De kom løbende hen til mig og slog mig, og så løb de op ad trappen. Er de deroppe, eller hvad? Hallo? Jeg ved ikke, hvor de løb hen. Hvor løb I hen? Nå, der, hej. Hvad med din fætter? Han står heroppe. Okay. Meget mystisk. Okay, nu har jeg fundet alle mine pets frem. Jeg vil lige se, hvordan det går herovre. Det går fint nok. Den står lige stille og får æbler, vi får noget træ, saplings, ja, det er ikke meget, men det er fint nok, det står stille og roligt og tigger ind der, uden jeg skal gøre noget. Så lad os prøve at se, jeg har puttet alle mine pets her ind, vi har den her række her, og så har vi en række hernede, og nedenunder er deres mad, så ham her, han er chest pet, open right click, okay, så han er ligesom en, nu spiste han et stykke træ, er det hver gang jeg åbner ham? Nej, hvad nu hvis jeg putter noget der ind i? Hvad kan jeg shift-klikke ham? Jeg skal ikke noget ved at klikke ham på gulvet eller noget. Så det er bare ligesom en kiste, du render rundt med. Og så scanner jeg til, så scanner jeg til at spise træ. Okay. Jamen, det var da meget... det vidste jeg ikke. Det kendte jeg ikke. Så har vi et crafting table. Han skal også have wooden planks. Så vi skal lige sætte dem her ud igen, nogle af dem. Okay. Så kan vi lægge ham der væk. Hvad gør ham her? Crafting table pet. Han laver crafting table i midt af, så det er ligesom den der crafting table og en stik.
Men det her, det kræver bare et, det kræver mad. Lad os lige prøve at se det der crafting table og stik her. Okay. Hvis I lægger mærke til her ved siden af, der er ikke nogen knapper, men hvis vi bruger ham her, så har han nogle knapper. Så hvis jeg kan lave et eller andet, for eksempel, så kan jeg sige rotate grid, og så vil den rotere rundt om, så hvis du har lavet en opskrift forkert, det gør man typisk med gunpowder og sådan noget, så kan du lige sige, åh, det var forkert. Vi kan også sige balance grid, så hvis jeg lægger flere ting ind, så kan jeg sige balance, og så balancerer den ud imellem dem alle sammen. Så hvis du laver den her fejl, kender I det her, så ender man her, så kan man sige boop, balance, og så balancerer den. Og den her nede, den gør clear grid, så hvis der er en masse heroppe, så kan vi bare sige boop, og så bruger jeg det der ned. Så han er bedre end crafting table and stick. Okay, fint nok. Så, så er vi færdige med ham. Hvad er det her? Mushroom pet. Ham har jeg. Jeg har ikke nogen mushrooms, som man godt kan lide at spise. Ja, okay, godt. Hvis vi lige tager ham her frem igen, og så vil vi lige lave en, en skål. Boop. Og vi lægger dem i mit inventory. Hvad så når jeg højreklikker på... Han gør ikke noget, fordi jeg har ikke nogen mushrooms. Og jeg ved ikke, hvor der er nogen mushrooms her i nærheden. Nej. Okay, men det der står, han gør, det er, at han fylder en wooden bowl med mushroom stew. Så han genererer mad til dig. Så han er måske meget god at have med, hvis du skal på eventyr eller sådan noget. Så. Okay, det var cool nok. Lad os lige lægge dem her væk. Vi har kigget på chest pet, crafting table pet. Okay. Godt. Se, hvad den næste den er. Det er et ghast pet. Han vil have blaze powder. Det har jeg fundet til ham. Shoot fireball ved at right click. Okay. Tag den. Ko. Nice. Kan jeg mine med det her? Okay, de gør ikke ret meget skade. Altså, man kan ikke bruge det til at mine med. I kan se, hvordan han spiser sin mad hele tiden. Altså, nu har jeg kun to blaze powder tilbage. Kan jeg skyde her ved? Pip, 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 pip. Og nu siger han, hvad siger han? Mew, mew, mew. Okay, så han lå tør for. Okay. Så. Det vil han gøre. Så har vi fundet temporary iron golem shield. Han, golem pet. Han vil gerne spise iron ingot. De er der. Og han giver mig temporary shield, så hvis I kigger hernede, så når jeg højreklikker med ham, boop, så får jeg en hel række ekstra hjerter her. Så jeg får 10 hjerter mere, men det varer ikke ret lang tid absorption. Men det er ligesom absorption fra Golden Lamp, hvor du får 2 ekstra hjerter her, får du bare 10, og de varer i 2 minutter. Og så spiser det, når han er løbet tør, jeg kan aktivere det igen, så kan I se, så spiser han en egen nugget ting der. Så. Han er meget cool. Han kan være rigtig effektiv, hvis du skal kamp, hvis du skal en roguelike dungeon eller sådan noget. Så er han rigtig fed. Ham her, Wither Pet. Hvad gør han? Immune to Wither. Lifesteal 25%. Soul Sand. Okay, jeg tror, han er en passiv, kære. Ja, det kan jeg så ikke se, om jeg får liv tilbage, fordi jeg ikke mangler liv. Jeg tror, det han er sikkert bare god at have, når man skal slås med Witheren. Så har vi en grise, et grisepet. Bonus hunger saturation. Can eat poisonous food or give support chops. Og han vil gerne have gulerødder. Så hvis jeg bruger ham, give support chop. Hvad står der? Han er peaceful. Bonus hunger saturation. Okay, så hvis jeg bare har ham, så får jeg mere bonus, eller hvad? Hallo? Jeg kan prøve at se mine hjerter dernede, der også har fall damage nu. Så er det de gule hjerter, der forsvinder først. I stedet for mine almindelige. Og vi har 47% tilbage, hvis jeg stiller mig her. Altså de gule hjerter går ned, det her og godt nok min rustning, det skal jeg lade være med. Okay, men han giver mig åbenbart. Se, nu er jeg sulten. Giver han mig så mad? Giv mig mad. Jeg er sulten. Nu skal jeg heal, og det bruger mere mad. Ej, hvor har jeg mange hjerter dernede. Prøv lige at se. Giver han mig noget? Højreklik. Jeg vil ikke noget højreklik med ham. Han har ikke spist en gulerod endnu. Hvad nu, hvis jeg spiser almindeligt? Gjorde han så noget? Han gjorde ingenting. Okay, jeg ved ikke, hvad han gør. Hvis jeg ved noget, så fortæl mig det gerne. Så har vi Snow Golem Pet. Hvad gør han? Gives you snowballs. Favorite food. Knockback. Knockback betyder, at hvis jeg slår med ham, så flyver de på mig til, eller hvad?
Wow. Ja. Fordi hvis jeg slår mig noget andet... Nå, han giver mig bare en knockback, hvis jeg har den i mit inventory. Og han giver mig snibbold. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge snibbold til. Han vil gerne spise pumpkins. Jeg ved ikke, hvad han gør udover at give mig knockback. Skal jeg bare have den i min inventory? Oh, det var ikke det, jeg ville. Nej, jeg skal have den på min hotbar, tror jeg. Hov, nu fik jeg... Nå, det var for den derovre. Jeg skal have den på min hotbar. Ja, se, så flyver de. Okay, så han skal være på hotbaren. Det er ikke så fedt. Okay, han er ikke så sjov. Så har vi Anvil Pit. Den her, den er fed. Det er en rigtig god pit. Lad os lige spise her. Okay, det han gør, det er, når du har ham i dit inventory, så gør han det, at han langsomt... I kan se durability nederst her på min sko. Den er 301. Og hvis jeg bliver ved med at rende rundt med ham i mit inventory, så vil han på et tidspunkt begynde at reparere mine ting. Og det er rigtig cool. Så kan jeg spawn en anvil. Boing. Som ikke kan noget som helst. Du kan ikke gøre noget med den. Den angriber ikke, og den gør ingenting. Og vi kan se health. Lad os prøve at se, hvis jeg slår det med det her. Bliver han så withered? Ja, prøv at se, han bliver withered. Fordi jeg har puttet wither-effekt. Det står allernederst. Nedenunder den linje, der står ekstra XP for mob kills på grå, der står wither weapon. Så når jeg slår med mit svær nu, så withered jeg de monster, jeg slås med. Så det er rigtig cool. Hvad står der? 301. Det står stadigvæk på 301. Det kan være, at han skal bruge længere tid. Hvad spiser han? Iron Nuggets. 41. Kan jeg... Jeg har ikke spist noget endnu. Prøv lige vent. Okay. Det var vist screenshotet. Okay, lad os bare komme væk. Det var weird. Så det var den første række. Så har vi en bed pet. Hvad gør den? Sleep right click. Spawn living bed to sneak a right click. Så højre klik, så kan jeg sove, men det er ikke nat. Så hallo? Hjælp, jeg bliver jagtet. Okay, shift right click. What? Kan jeg så sove i den? Help. Feed my favorite food to sleep. Han skal have uld. Værsgo. Og jeg kan kun gøre det om natten. Så han seng, der løber efter mig. Det er godt nok syret. Okay. Tak, tror jeg. Jeg tror bedre, at jeg bare kan lide at bruge den, men at have den i hånden. Og så er det ligesom, i stedet for at rende rundt med en seng eller en sovepose, som jeg har deroppe. Okay, så har vi right click to explode. Kom her. Tid for at dø. Lad os prøve at se. Hvad skete der der? Ah, det ser alt for cool ud, det her. Og de tager ikke skade, fordi de er lavet af jern. Men jeg kan mine mig selv nedad her. Okay, så det den gør, det er, at jeg bliver immun til eksplosioner. Det er derfor, jeg kan lave en eksplosion uden selv at tage skade. Og det betyder også, at hvis en creeper den været oppe ved siden af mig, og springer i luften, så tager jeg ikke nogen skade af det. Men den spiser mit gunpowder, når jeg gør det her. Men det er ligesom at have... Hvorfor siger den ding, ding, ding? Hvad er det, der siger ding, ding? Det var da mystisk. Okay. Jamen, det var også en måde at mine på. Okay, fedt. Bare have gunpowder, og så bruge ham her. Cool. Godt. Han er sjov. Ham kan jeg godt lide. Okay. Så har vi spider pet. Jump boost, så jeg kan hoppe højere. Hvis jeg nu tager den der. Hvor højt kan jeg så hoppe? Jeg kan kravle. Jeg kan også bare kravle over dem. Så det er ligesom at have de der climbing gloves, som der er i nogle spil, hvor du bare kan gå hen til ting, og så kan du kravle op af dem. Så jeg kan bare kravle op af den her, eller hvis jeg hopper herned, så kan jeg bare kravle op igen. Jeg behøver så ikke kunne flyve. Det er cool. Det er det, han giver. At både med, at jeg hopper højere, og jeg hopper noget højere, hva'? Prøv at se, hvis jeg lader være med at kravle, og så går frem nu. Så jeg kan hoppe 3 i hvert fald. Kan jeg hoppe 4? Jeg kan hoppe 4 høj. Cool. Og hop. Ja, man kan lige se luft under fødderne. Der er 4 blokke op. Cool.
Og så gør jeg, at jeg kan kravle på væggene, og han giver mig string. Hvordan gør jeg det? Det skal ikke noget med klik eller højre klik. Det kan være, det bare over tid, hvis jeg har ham. Og han spiser råt kød. Det har jeg også taget med der. Okay. Så det... Jeg troede, der var en fjende. De kommer der. Så det er de patch, jeg har fundet. Nogle af dem er gode, nogle af dem er ikke så gode, nogle af dem er sjove, nogle af dem er fjollede, men det er jo en del af modpacken, så jeg tænkte, vi skulle da lige prøve at kigge på dem sammen. Sådan. Og så har jeg lige taget en jern der, den skal vi bruge til Thormcraft, når vi kommer så langt. Så det kan være, vi skal bruge dem på et tidspunkt til et eller andet, det ved jeg ikke. Hvis I har nogle idéer, så kom endelig med dem. Så nu vil jeg smutte hjem til mit hus, og så er jeg tilbage om 2 sekunder. Og hop, hjem. Okay, en sidste ting, jeg lige vil vise jer, det er den hakke her, der hedder en kappa pick. Hvis vi prøver at se på recipe, så er det bare 2 pinde. Jern og ler her. Så den er helt vildt billig at lave. Den er helt vildt nem at lave. Men det, vi kan gøre med den, det er lidt specielt. Lad os prøve at hoppe ud til min desert. Fordi jeg har nemlig brugt den herude, og nu kan I prøve at se. Det kan være, jeg kan regne ud, hvis jeg slukker night vision. Ja, okay, så kan man ikke se noget. Hvad kan jeg regne ud, hvad den kan bruges til ved at kigge på det her område her? Det, der er specielt ved den, det er, at den har en mining level 1. Det vil sige, at jeg kan kun mine sten og kul og ikke andet. Jeg kan ikke mine den der. Eller den der. Eller nogen anden ting. Kun sten og kul. Men prøv at se den durability anden nederst. 31.513, og det er uden en chance på. Hvis jeg putter en breaking på den her, eller Silk Touch, eller et eller andet, så er den for vild. Jeg mener, du kan lave et tool, som er unbreaking. Nu tænker jeg os ikke med, så det er lidt sværere, end det plejer at være, men det er stadigvæk muligt at lave et tool, der er unbreaking. Du kan også lave et tool med mending på, der bare kan blive ved, så længe du husker at samle noget XP op ind imellem og sådan noget. Men den her, der er ikke noget hokus pokus med den overhovedet. Du crafter den ud af nogle meget billige materialer, og så kan du fjerne 30.000 cobblestone, eller bare smoothstone på den her måde. Og så fordi jeg har min dev null her, så alt det her cobblestone, jeg samler op, det forsvinder bare. Så det gør ikke noget. Men det er en fantastisk måde, hvis I bare skal fritlægge en masse ressourcer. I skal grave et stort område ud, så lav den her kappa pick. Fordi den fjerner ingenting. I kan se, den lader alle ores blive tilbage. Nu skal vi lige spise. Okay, nu må fruit være fyldt op. Yes, så skal vi over til dairy og... Før, hvis I har noget mad, der vil være godt, jeg spiser. Hvis I kender en opskrift i modpacken, så vil I gerne lige sige det, fordi jeg ved ikke, hvad jeg skal... Jeg ved ikke, hvad jeg skal spise. Hvad er du? Book of Memes? Did you know? Hvad vidste jeg? Did you know Glenn is not a reference to the TV show The Walking Dead, but instead a reference to the streamer Severus? Okay, jeg ved godt, hvem Severus er. Jeg ved ikke, hvem Glenn det er. Okay. Nå, men... det er forkert værktøj. Så du kan bruge den her. En anden ting, det er, at hvis du ikke har mulighed for at lave den her endnu, så kan du jo bruge, jeg mener, hvad som helst. En fakkel, for eksempel. Og så går du mine væggen her. I kan se oppe i toppen, det går meget langsomt. Men fordi, at jeg holder vanminer nede, og jeg har et item i min hånd, så vil jeg stadigvæk kunne vanmine de samme blokke, som den, jeg pegede på, uden at have tool i hånden overhovedet. Men det tager simpelthen så lang tid, og det her, det er bare hurtigere, altså. Så det var det, jeg ville vise jer. Lad os smutte hjem igen. Vi skal ikke have noget af det, der er der. Sådan. Og så vil jeg simpelthen stoppe for i dag. Der er nogen, der har spurgt mig, hvor lange videoen de bliver og sådan noget. Og jeg sigter altid efter at lave mine videoer 25-30 minutter. Fordi jeg synes, det er den længde video, jeg så godt selv kan lide at se, når der kommer en video fra en modpack eller en serie, jeg godt kan lide at se. Så tænker man, en halv time fedt, det er ligesom i dag TV-afsnit. Det er rigtig godt. Hvis de bliver alt for lange, hvis de bliver 40-45 minutter, så mister jeg lidt lysten, inden jeg overhovedet går i gang. Med mindre det er en YouTuber, jeg helt vildt elsker, så er jeg ligeglad med, hvor lang deres video er, så ser jeg dem bare. Men der er nogle YouTubere, som er sådan lige der på kanten, hvor man tænker, skal jeg virkelig se 40 minutter af ham her? Eller skal jeg finde en bedre video, jeg hellere har lyst til at se? Så jeg sigter på de her 25-30 minutter. Det kikser nogle gange, det beklager jeg. Der er nogen, der gerne vil have, at det skal være længere, der er nogen, der vil have, at det skal være kortere. Vi kan ikke gøre alle glade. Så i stedet for gør jeg den vigtigste glad, og det er mig. Så jeg vil smutte. Tak fordi du så med. Pas rigtig godt på dig selv. Hvis du kunne lide videoen, så ved du, hvad du kan gøre. Og så ses vi næste gang. Hej hej. Kan du sige farvel, Creeper? Det kan han ikke. Okay.